Hvad? Guys, der er 80% af jer, som ikke så op til kanalen. Så husk nu, så op til kanalen, like videoen, og ned videoen. Fuck, der var Fortnite, mand. Find en, vi kan host. Det ved jeg, jeg synes, det er meget sjovt, faktisk. 24 timer stream. Der mangles lidt. Jeg giver 5 marmeladesteller til madværkstedet. Nej, det skal være toppen af toppen. Kom nu, vi kommer til at køre noget til Global bagefter. Mere skal der ikke til. Der er stort håb i Nordjylland. Jamen, det kan man jo se med de... Fuck, han så bare gået for, mand. Der er udleveret 16 marmeladesteller på en dag. Jo, meget stort for nu. Så det er jo positivt. Jeg glæder mig til at se, hvad Nordjylland ellers har at grille med til sådan en voksen mand. Jo, bjerg, what's up, follow. Magic, jeg kommer hjem hos dig varmt. Fuck, han hårdt chiller, mand. Han er 73 allerede. Så får du boys. Jax ser du. Ser Jax mig. Synes, I ligger fucking hurtigt, mand. Fordi er Jax der? Jax ser måske det ikke. Det er sgu. Så kan du follow boys. Jax. Jax ser måske det ikke, gør han. I ligger bare, mand. Jax. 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 Jax er der, what the fuck gør han? Check hans stream. Men det er Jax style stream, der nu han gør. Fuck, I ligger, mand. Han follower mig, let's go! Det er nu han gør. Nej! Nej, hvad? Han ser, hvad? Hvad? What? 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 Jax style, what? What? Fuck, det var Mesa Gaming nu, mand. Way yes, too dank. Stream. Hvor jeg bare sådan 7,5 timer inden. What? Så Jax, what? Så Jax, der bare ser mig. What? Jeg troede, du blev followbottet eller sådan noget, fordi jeg fik så mange follows. Nice. What? What? Så Jax, der bare ser mig. What? Sygt. What? What? Der er no way. Der er no way. Så var det hele. Nej, og jeg har så på, som var det hele. Der er no way, synes. Der er no way. Der er no way. Lol, what? What? Så sad Jax, der skulle bare se mig. Så skal jeg også lige også op. Fuck, fuck. Nej! Nej, så sopper Jax, der han sopper selv. Han får ikke engang giftet, han sopper selv. Way to dank, man. Nej, han sopper selv. Nej, what? Jax, sop for sop. Selv sop. Boys, Jax, der har selv smidt et sop. Han har ikke engang fået det gift, han har selv smidt soppet. What? No shot. Nej, what? Lol, what? Oh, boys, jeg ryster helt. What? What, boys? Der er så Clausen også. Nej, Clausen. Tusind tak, bro. What? What? No way. No shot. Åh, Jackstyle. Tusind tak. tusind tak, bro. Oh my god. Jeg skal forske mig til Corona-life, elskens reaktion. Og så var spise Jackstyle, der Magic. Der sagde Jackstyle, der sagde Magic. Way too dank. Åh, der er hårdt ASMR på det der pasta, mand. Smid noget monsters, Jack. Jeg har faktisk monster. Hold lige, der skal lige laves. Åh, oh, money! Money, far! Åh, oh, money! Det vi skal lave 24 timer stream. Okay, så er han klar, mand. Han er klar på 24 timers. Så er sgu da monster med. Det er helt sneakers. Selvfølgelig har jeg det. Selvfølgelig har jeg da monster med. Det er han bare klar på. Selvfølgelig har jeg det. What? Nej, der er no way. Er der en warzone, eller hvad? Prøv at bare sidde og se mig. Han sidder bare og ser min stream. Og jeg sidder bare og ser ham også. Og jeg overvejer det. Han sidder og... Det er meget, der ser han streamer, så ser han... Hvad må jeg sige, boys? Og boys, tusind tak for jeres follows, alle sammen, boys. Tusind han er ikke engang 16. Jeg fik Twitch-partner, da jeg var 14, mand. Det er aldrig for tidligt at streame. Det her er Jackstyle. Oh my god. Imagine, han bare sidder og ser min stream. Han sidder lige bare og ser min stream. Fuck, hvor varmt. Ja, kom nu og spil, mand. Du skal se min stream. Så det kører bare derude, ikke? Jeg kommer for at se min egen stream. Fuck, hvor det varmt. Boys? Hvor er det, spiller Warzone? Der er ikke nogen, spiller Warzone. No, det har ikke. Boys, Jackstyle, han sidder og ser min stream lige nu. Ja, vi sidder og ser det, Jackstyle. Ja, Maddie, vi sidder og ser det. Der kommer alle drengene bare på Discord, mand. Boys, tusind tak for jeres follows. Åh, jeg vil sige, man. Yo, the boys, man. Gutter, Jackstyle lige, Jackstyle med stream. Vi sidder bare og ser Tour de Grille bare, mens vi sidder og spiser. Mens du sidder Jackstyle bare spiser. Nu sidder Jackstyle, skulle du bare se mig. Det skulle du meget varmere. Fuck for varmt. Snak med hvad i bunden. Åh, oh, fuck hvor sygt. snak med mad i munden, weird champ. Sidder og snakker med mad i munden. Jeg har ikke tykket af. Ja, okay. Har ikke tykket af. Fuck hvor sygt.
Åh, for god syg, Jackson. Er der engang bedre twist TV Weird Champ? Ej. Skandaløst. Spiller du Warzone? Jeg spiller altså ikke Warzone. Det er vel Call of Duty, ikke? No. Jeg tror, det er Call of Duty, fordi jeg har set det nogle gange. Hvor, ja, jeg har set Jackson spille det, men jeg synes ikke, det er så sjovt. Inden beforehånd... Nå. Jeg har lige set Jackson spille det. Du lige til at sige, inden beforehånd, han siger, det koster penge. Altså, han har ikke råd til det. Nej, jeg spiller det ikke selv. No, shit. Lav noget content. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, boys. Jax kom lige, mig stream. Havde du det ikke, når du tager alt opmærksomheden? Han lavede content. Nej, jamen, han skal ikke sidde og se min stream. Han skal bare sidde og se sin egen stream. Hvad laver Jax? Jeg spiller Minecraft. Hvordan kan man hedde FN og spille Minecraft? Yo! XQCF, mand. Det har jeg jo heller ikke. Så er han bare fransk, mand. Oui, oui. Stik, okay? Skal lige færdig til bøger, så kommer jeg kommer ind, hvis jeg er whitelist. Selvfølgelig, Elias. Oui, oui. Lad på det. Okay, er der catch-up herinde, eller hvad? Okay. Kurt 73, den er ikke lige helt med på, den der. Okay. Hvordan fuck skal man donere til det der? Er det kommet over, Pay? Fuck, den der den er followed, der er den der goofy, mand. Fuck, den er sprunget, mand. Tak for følgende derude. Thank you for the follows. Thank you for the follows. Fucking Scott webcam, man. Jack Style, tusind tak for donationen. Har du 5 kroner, KJ? Jeg ved ikke, altså bare en streamer har sådan en helt rykket og forlået løbet der, mand. Tusind tak for følgerne derude. Nå, var det ikke på 2.000? Jeg tror, den var på... Jeg skal næsten lige smide 100 mand mere. Danske Prodigy. Ah, ja. Jeg er den danske Prodigy. Fordi Prodigy er ikke dansk. Han jammer hårdt ham der, mand. Drukstream, og så spiller han Fortnite. Han er nok gammel nok til at drikke. Hvad kan man holde drukstream og spille Fortnite? God reklame. Play. Lad os bare med 50 kroner, der er det, bro! Det var sådan en efterskole... Efterskole-knæt. Tag med 50 kroner, lad os bare med en tag for det, bro. Thank you so much for the 50 crowns. Kunne godt være stream Warzone. Er det ikke rigtigt? Det er noget, man er på. 13-year-old, 3,3K ILO, DM, den facet. Fucking svedetitel, mand. Face reveal og pummel party. Fuck, han har Marcus hurtigt hår. Ikke stik? Jeg er der nu. Lige under, der hvor der står ord. Der er ikke noget. Næste gang. Kæft, der bliver svedt, mand. Fortnite. RP. Beef. Altså, jeg tror faktisk, der er de der små knejde der. Jeg tror ikke, de er på lige nu, fordi de er alle sammen ude at få mad. De er ude at få aftensmad af deres mor. Jo, Piv! Åh, legenden! Er vi enige eller hvad, Basse? Velkommen til, homie. Jeg håber, du har det godt. Nej, noget piv, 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 piv. Jeg kan huske den. Er den ikke derinde stadig? Er det ikke under klips? Hvad er din rekord? Det ved jeg ikke. Det er første gang, jeg spiller den bane her. Jeg tror ikke, jeg har startet timeren. Skal du lige give det forsøg, eller hvad? Hvad sagde Tom Jackson? Har du det godt, fyr? Skud til piv, mand. Har du en god juleaften? Det havde jeg, mate. Hvad med dig? Jeg fælder allerede det easy jumps her. Fuck, Peber, han hygger, mand. Det ser ikke så godt ud, den her. Bum, bum, bum. Er der ikke det gamle klip med Peber der? Kan man ikke finde et klip? Fanden rykker det der, mand. Fuck, Peber en hygger, mand. Ud med Mark. Jeg er ikke blevet inviteret, guys. Tusind tak, skrøn, bare i DM, mand. Nice. Hvor er det, syv? Syv. Se det her. Nu ved jeg godt, I siger ikke også. Nu ser jeg alt muligt med, at jeg hater på foot. Som en landevej på en flad etappe i Tour de France. Vi
kendte klip. Headshot, hvad? Hvad?